vil flytte, og det skal være til Brøndby. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en erhvervsejendom. En erhvervsejendom er i bund og grund en hvilken som helst type ejendom, hvorfra man driver af erhvervsmæssig virksomhed. Det kan være et kontor, det kan være en industribygning. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.